17-årige Mikkel Kramer fik gang i sin julehobby, så familiens hus på Parkvej i Esbjerg sådan her ud. Men så blev han bidt af et julelys, så det sådan her ud. Det startede først med, da vi boede i rækkehus. Det startede med nogle enkelte kæder, og så er det bare blevet vildere og vildere hver dag. Her først har vi 1000 England og en rensdyrkane. Det købte jeg sidste år. Godjuleskiltet lavede jeg for i år, og den store stjerne lavede jeg også for 2 år siden, så det har jeg selv lavet. Og vinduerne rundt om døren og alt det kom i år. Og på taget, kæderne der, det kom også i år. Rensdyrkanen der, det kom sidste år. Så har vi stjernerne herhenne. De kom også sidste år, dem købte jeg fra England, og jeg er faktisk virkelig glad for dem. Det er Mikkel selv, der har købt det hele, og han har betalt forældrene 500 kroner som bidrag til en ret sulten elregning. Altså hyggen, julen, det gør en glad, og så lyset, det gør bare endnu mere, at folk de går forbi og spørger, og ja, hvornår man tænder, og jeg har masser af venner og sport og interesse i fritiden, men jeg synes bare, julen er noget helt specielt, så den skal gøres lidt mere ud af. I alt 7000 LED-pærer er der brugt, og der er mildt sagt planer om flere. Altså, jeg tror ikke, jeg har nogen anden. Det bliver vildere og vildere, og så, ja, jeg vil gerne have det til at køre til musik til sidst. Altså, Last Christmas, for eksempel. Last Christmas.